længe siden, at jeg har lavet noget her på min kanal, men jeg tænkte, det må da være okay at lave en nytårsspecial! Og min nytårsspecial her i dag, det er noget om ham her, Mickey Mouse. Han er så sød, og han er så flot, alt modsat af Lukas. Men hvad skal man gøre med sådan en her Mickey Mouse til nytår? Jeg tænker nok kramme ham. Sælge ham på internet til små børn, der vil gøre utvivlsomme ting med ham. Alle mulige de ting. Nej. Det man skal gøre er... brænd ham med byggeværkeri! Og lave et bål. Men man skal ikke gøre det med en raket, for så er det livsfarligt. Og så kommer politiet. Ja. Og jeg har ikke lyst til at være i fængsel igen. Jeg synes 10 år var en... 10 gange 20, det er vel... så mange gange. Jeg har været 10 år. Det er derfor, 20 gange. Du har været væk. Ja, altså 20 gange har jeg været i fængsel i 10 år. Det er godt gået. Men så skal vi brænde ham her af med fyrværkeri. Og jeg vil bare sige, gør det samme derhjemme. Find en lille bamse og brænd ham af med fyrværkeri. Og se, hvor godt det går. Ha' en rigtig god nytårsaften!